Jeg vil i den her video vise, hvordan du kan lave udtagninger fra vrangsiden, så de kommer til at matche de udtagninger, der er lavet fra retsiden. I det her tilfælde har jeg 2 midtermasker, hvor jeg laver mine udtagninger på hver side af dem. På den første side laver jeg altså udtagninger, der hælder til højre, og på den anden side laver jeg udtagninger, der hælder til venstre. Når du skal strikke dine udtagninger fra vrangsiden, så vær opmærksom på, om der står i opskriften, at udtagningen skal hælde til venstre fra retsiden, eller om det også er til venstre fra vrangsiden. Og det er egentlig fordi, at når jeg kommer herhen og skal strikke den første udtagning af mine 2 midtermasker, så skal den maske hælde til venstre, for at den også kommer til at hælde til venstre på retsiden. Nu skal jeg altså lave min første udtagning på højre side fra vrangsiden af de 2 midtermasker, som på retsiden altså skal hælde til venstre. Hvis vi kigger her på udtagningerne nedenfor, kan vi se, at længden jeg har samlet op her, der ligger benet, det øverste ben der ligger, det går altså ned fra højre og op til venstre. Og der skal jeg have den næste lænke til at ligge på samme måde. Så det er længden her, jeg samler op, og skal altså have det ben, der ligger øverst på retsiden, til at gå ned fra midtermaskerne og op til venstre. Og det betyder, at jeg skal lave en venstrevendt udtagning, også fra vrangsiden. Så kommer jeg til at have det øverste ben igen til at gå ned fra højre og op til venstre. Og når vi vender arbejdet om, så har vi længden her, som går ned fra højre og op til venstre. Så på venstre side for retssiden skal jeg altid lave en venstre udtagning, også fra vrangsiden. Så på vrangsiden laver jeg altså også en venstre udtagning, men som hælder ind mod de 2 midtermasker. Jeg strikker mine 2 midtermasker og skal altså her lave en udtagning, der hælder til højre. Så den skal gå nede fra venstre og op til højre. Så derfor sætter jeg den på sådan her og strikker den ligeledes frem. Og så har jeg længden herinde, der går nede fra venstre og op til højre. Så på højre side af midtermaskerne skal jeg altid lave højre udtagninger, både fra ret og vrangsiden. Og på venstre side fra retssiden skal jeg altid lave venstre udtagninger, både fra ret og vrangsiden.